Har du mod på at møde Morten Spiegelhauer, så har du chancen nu. Der skal igen vælges, hvem der skal sidde i landsklubberne og landsforeningerne. Og hvis du arbejder i en af følgende virksomheder, handler det om dig. Landsklubben Dansk Supermarked, Landsklubben Dagrofa, Landsklubben Magasin, Landsklubben Coop Butik og Coop Leder, Landsklubben SBL for selvstændige bruser, Landsforeningen Merkur for engroansatte, Landsforeningen BMF for bogmedhjælpere og Landssammenslutningen KBL. Søndag den 9. november kl. 10 er der brunch hos HK Østjylland i Brabrand. Der vælger du, hvem der skal deltage på delegeretmødet i foråret 2015, hvor det endelige valg til landsklubberne og landsforeningerne finder sted. Jeg kan huske det. Der skal gerne være så mange som muligt at vælge imellem, så vi glæder os til at se dig til en hyggelig formiddag, hvor du kan gøre din indflydelse gældende og møde Morten Spiegelhauer, som laver et foredrag om mod. Tilmeld dig på mit HK eller hos en, du kender i HK.